YouMe Shopping sætter med Who Cares Wins 2012 fokus på, hvordan virksomheder, ved at tænke på andre end sig selv, kan opnå endnu bedre resultater. I den forbindelse har YouMe Shopping sammen med tilrettelægger Daniel Velasquez Johansen skabt en række små inspirationsfilm. Den næste film handler om et projekt hos optikerkæden Louis Nielsen, hvor kunder i Danmark donerer brugte briller til Tanzania. Altså, jeg har været involveret i projektet lige fra starten af, og jeg kan rigtig godt lide det her med, at man med en meget lille indsats kan gøre en kæmpe forskel. En af de mest rørende oplevelser, vi havde dernede, var en lille dreng, der kommer ind på klinikken. Han er døvstum og blind på det ene øje, og har en styrke, der hedder +7, finder vi ud af på det andet øje. Og ved hjælp af en brille, som vi har haft med herhjemme, som højst sandsynligt har ligget i en skrivebordskuffe hos en familie herhjemme, jamen, der hjælper vi den her dreng til lige pludselig at få et helt nyt syn på livet og give ham en chance fremadrettet. Det er meget rørende at opleve. Internt i firmaet giver projektet her en hel masse. Det giver en fællesskabsfølelse. Det giver os en følelse af, at vi kæmper for en fælles sag. Vi bruger det selvfølgelig også internt som et konkurrenceparameter. Vi kan kæmpe butikkerne imod hinanden. Hvem kan samle flest briller ind? Hvem kan lave de sjoveste events i butikkerne ude i byen? Vi kan bruge det i vores markedsføring, og vi kan bruge det over for vores eksisterende, men også nye kunder og tiltrække på den måde. Det har selvfølgelig nogle omkostninger, rent arbejdsmæssigt, tidsmæssigt, men jeg tror, at den værdi, det skaber, både internt i firmaet, men også over for kunder, både eksisterende såvel som nye, er uvurderlig.